Jeg fik ham. Gjorde du? Det har ikke været så. Nice. Han har en krone på! Danse. Nej, det er det fedeste. Nej, hvor er det vildt, mand. Nå, det er fordi, jeg trykker på... Prøv at se, om du kan tage den ene med sniper nu. 110 hvid. Er den ene nede? Lige der. Har dem begge to. Ja! Læk jer! Nej! Læk jer, mand! Hej alle sammen. Nu håber jeg, I kan lide videoen, og så vil jeg sætte stort pris på, hvis I gider at like og subscribe til min kanal. Jennifer, nu kommer og danser med dig. Så, ja. Vi er inde og dræbe nogle mennesker, hva'? Vi skal ind og dræbe nogle børn. Det er sådan noget med, at de har lige aftalt med deres forældre. Ikke mere mor, så møder de også til. Gå i seng med jer. Ja. Nå, hvor skal vi hen af? Det er samme vej, som i går? Jamen altså, ja, det kan vi sagtens. Jeg synes, jeg tænker, når det kører godt, så er det vel det, vi kører med. Ja, det, jo. Nej, der kom en lilla. En eller anden. Jamen dog. Vi ses inde i lobbyen. Eller inde i bjælet. Ja, ej, det bliver godt. Det bliver godt. Det har simpelthen helt fantastisk. Der er bare lang vej. 100 meter. Altså helt ærligt. Men altså, jeg kan så sige, at halvdelen af lobbyen er jo allerede døde, når vi er landet jo. Prøv at se, der er 92 nu, ikke? Skal vi se, hvor mange der er nu her, når vi er landet? Ja, lad os prøve på det. Ja, så vil vi lige tage lidt med her. Og flyver en af der. Jeg kan se en. Siger den, jeg sidder bare 92, når vi kommer ned. Nå, det var ikke mig. Nej, det var ikke mig. Ej, men de dør lige om lidt. Det plejer at være sådan, alle lander samme sted, så det er jo bare et spørgsmål om at nå. Ja. Jeg har set, der var en der blev skudt med SMG. Nu er der 90 tilbage. Ja, og der var en, der blev skudt med en rifle nu. Ja. Se. Det var det, jeg sagde jo. Ja, og nu der er 27 sekunder til S. Og så lige med, så rammer zonen, så jeg er spændt på, at vi så er i den zone lige med. Ja, det er vi. Eller vi er heldige. Det er vi ikke. Nej. Nej. 78. Se, 76. Det er det, jeg siger. Vi har næsten tabt 20 mennesker, siden vi ikke engang landede endnu. 75. What? 74. Altså, hvad siger den så, inden vi lander? Vi er overhovedet ikke inde i zonen, altså. Nej. Ja, jamen så. Jeg bliver altid så forvirret her, når der er med de der fodtræk. 71. Se du det? Inden vi går i gang med spillet, så er der tabt over 20 mennesker. Det er faktisk en god taktik, egentlig. Ja, det er det faktisk. Ja, det er ikke helt dårligt. Det er ikke helt dårligt. Nej. Ja, det er ikke med. Kom her og få noget skjold. Det var da irriterende træls, at han tog mit skjold! Kom. Han er der. Slog han lige ind på... Okay, jeg gider ikke engang pølle med det. Men altså, jeg ved ikke engang, hvad det var. Skal du med? Nej, behold du den. Intervold? Nej, du må gerne få det hele. Min boogie. Ja. Har du set, der er en, der har kommenteret ja, Jennifer, på den der, vi lavede? Det er slimy. Ja. Det er slimy. Har du ikke set det? Ja, Jennifer. Jeg har sagt, jeg har lige skrevet, hvad mener du? Eller jeg skrev, jeg kan ikke huske det. Det er bare ikke. Nej, det er lidt sjovt. Jeg synes bare, det var så grinerende, at jeg tænkte, så slime, hvis du ser den her, så er det ikke rigtigt, det du skriver. Nej. På TikTok. Men han siger ja, Jennifer. Jeg tror netop, det er, fordi han ser den, og han ved, at du får volden hver gang. Ja, det kan faktisk godt være. Ja, jeg tror mere, det er der, den ligger. Det tror jeg altså. Hey, ved du hvad jeg har? Jeg har også en. Nå, okay. Okay. Old news. Men det er rigtigt, jeg har jeg komme med noget nyt. Ja.
Ja. Vi tager flasken begge to, så er vi godt kørende. Det kan jeg da lige love dig for. Det er det, vi skal bruge til e-sporttræning. Det er sådan en flaske der. Ja. Jamen, så ved vi det til næste gang. Nå, skal vi gå op af, inden jeg magter ikke den zone der? Nej. Jeg er på vej. Tænk, det var de tror, det handlede om at stå ude i zonen og stå der og danse og se, hvor længe man kan overleve. Nej. Nej. Det er nok bare mig, der har gættet forkert, så. Ja, det tænker jeg. Høj! Seriøst! Jeg er så træt af at træde på den der. Den skal være lidt højere, så man ikke ender med at gå på den. Jamen, ja, selvfølgelig. Men også, jeg har altså set en video med det dem her, man skal bruge den, jeg har i hånden. Jeg tror, det er fuldstændig ligegyldigt. Det giver fuldstændig det samme. Nå, Classy? Nej, det kan vi. Nej, hvad er det? Nej, vi skal til Lavish. Skal vi hele vejen til Lavish? Ja. Kan vi ikke lige hurtigt lande? Der er jo en bil. Jo, det kan vi også godt. Der er ikke noget, der er åbent hernede. Der er masser af kister. Zonen er bare på vej. Jo, men så langt er vi heller ikke fra. Prøv at kigge på minimappet. Ja, okay. Der er lootet. Der er lootet. Er der lootet? Oh my god, der er lootet. Nå, jeg lige kom forbi 2 kister, der ikke var lootet. Jeg er forbi 2, der var lootet. Nå. Skal vi se om den der vault der er låst på igen? Det er faktisk lidt spændende. Nå ja. Man kan vide, om det så er i rank, der måske er lukket. Men det giver jo bare ingen mening. Så, nu må vi se videre. Ja tak. Oh my god. Oh. Okay, bilen er taget. Der er en bil her. Ja. Der er en hernede. Hvor? Nå, du har også en. Så tager vi bare til den der. Hallo, prøv lige at komme ind i den her. Du skal høre musikken. Ej, den er færdig. Ja, den er her. Har du set den nye mode, der er kommet egentlig? Ej, den skulle jeg have købt i dag. Ja, det er noget loot jo. Okay. Vi skal godt tage den her med, kan vi ikke? Ja. Jeg har splashish. Og en shotgun til mig. Godt nok i grønt, men det er vel lige meget. Skal vi ikke sætte en bounty? Ja. Nå ja. Hvor var bountyen hen? Hvorfor fik jeg ikke? Kom den ikke, eller hvad? Det er ikke. Jo, den maskinen der har der ikke med. Bounty-maskinen. Ej, okay. Kan du se bountyen? Nej. Nå. Så blev det lige snydt for en bounty. Så har jeg brugt 100 guld på ingenting. Nå, skal vi smutte til Lavish? Ja. Lavish. Vi skal over og lege hende der. Jo. Jeg synes faktisk, hun er rimelig billig. Men hvad synes jeg, hun er? Hun koster 200. Hun står også... Jamen, hun står også sådan på et hjørne. Så ja. Ja, det er rigtigt. Og ikke så meget værd. Sin egen lille flise dernede. Ja. Ja. Det er en børnevenlig stream. Ja. Ja, så kan hun tegne med hendes kridt dernede. Så passer det jo nok meget godt. Så har hun også penge til, når vi har lejet hende et par gange. Alt det kridt. Nej, hun har lejet. Nej. Nej, der er en anden en. Ja, hun er her ikke jo. Der er en anden en, der synes, hun er billig. Ej, vi glemte at... Der var en, der synes, hun så godt ud. Ja, det tænker jeg også. Så tænker jeg, la la. Lige noget for mig. Det er noget til en teenage-dreng, der har taget hende. Nej. Så. Der bliver bygget deroppe. Ja, det er længe siden. Jeg tror, jeg vi kørt. Nå, okay. Nu bliver det også rebootet. Ej, jeg er ikke nogen sniper. Så, skyd dem ned. Ej, jeg rammer ingenting. Ej, hvor er det dårligt spillet. Jeg er død. Hvor er her personen, vi kan lege? Hey, her. Nej, hvorfor kan vi ikke købe dem? Men vi har en makker. Nå, jamen, hun var ellers her. Det var dem, der havde købt dem. Men hallo, han har bygget her. Han stikker af. Ah! Han kaster lyn. Ind i huset, Oh. Kom her. Kom her, også mig. Hvor fanden kommer nu?
Han flyver. Jamen, han prøver på at hente kortet. Okay. Vi skal over til kortet. Han kommer ind nu. Nå, jeg er nede. Åh! Jeg fik ham, og han dræbte mig. Kom. Hvad? Er han død? Ja, jeg fik ham. Okay. Men jeg er nede, så skal komme og... Jamen, jeg skal lige have et medkit. Jeg havde 2 i liv. Hvis der kommer nogen, så kan jeg ikke forsvare dig. Prøv at høre, jeg dræbte ham, og han knockede mig. Nej! For helvede, mand! Nej! Vi skulle have bygget! Han var der... Nej! For helvede! Ej, hvor irriterende! No way! Jeg røg guldet! Det gør jeg også. For meget procent. Hvad står der? 15%. Jeg er 26. Der når at dø den her gang. Vi er 95. Ja. Jeg tror ikke, der er lige så mange. Nej. Nøj, det går langsomt. Ja. Se, det pynter os deroppe, at vi er i samme rank. Ja, det er rigtigt. Det er ikke fordi, nu skal I lige høre, ser. Det er ikke fordi Jennifer har snydt. Det var bare fordi, vi blev enige om, at det var lidt sjovt, at vi var i samme rank. Så hun har spillet noget solo rank for at nå op i guld. Altså op til sølv til mig. Jeg ved godt, hun var i bronze i går, og i dag er hun i guld. Det virker lidt forvirrende, men... Ja, men det er fordi, de sad og spillede lidt tidligere. Ja, men der er ikke nogen af os, der spiller udover nu resten af streamen. Det var kun fordi at jeg var i plat i sidste sæson, og da vi så døde i første rank game, der røg jeg jo i sølv 1, hvor hun røg i bronze 1, fordi hun ikke rigtig spillede ranked i sidste sæson, så det var derfor. Bronze 3 faktisk. Og bronze 3, så. Men alligevel, så var der stadigvæk, altså da du var i bronze 3, der var jeg i sølv 3, var det ikke sådan? Det blev til. Jo, tror jeg. Hun var et stykke bagud, kan man sige. Nå, ja okay, jeg hopper lige ind i hovedet på dem uden våben eller noget. Ja, vi starter der bare. Why not? Ja. Nej! Ej, du døde til en gang! Nej! Kan ikke mere. Jeg står alligevel 2%. Jeg er i guld lidt. 17% nu. Jamen altså, det gør vi da bare. Nu prøver jeg bare igen. Ja. Igen, ja. Og nu skal vi bare her langt. Ja, kan 1700 meter. Okay, hvor mange skyder du på, der når dø? Der er 100 der er på bussen. What? Der er 100 på bussen. Hvor mange tror du, der når dø, inden vi lander? 15. Tror du det? Jeg tror alligevel, det er mere. Ja, okay. Ej, hvad er det for noget? Nå. Jamen det er fordi, jeg så godt kan lide at høre min glidersang. Jeg tænkte, vi tager den lige igen. Ja, det er det, hun havde jo hørt før så meget. Ja, det er jo det. Så det er fint. Ja. Det er god undskyldning. Ej. Jeg ser nu, der er stadig ingen zone. Seriøst, der er stadig 100 mennesker tilbage. Ja. Jeg tror heller ikke, der er så mange bots med. Det var... Nej. Nu kommer de. Nu dør der nogen. Jo. Men det er sjovt, der står mange dernede, men den opdaterer ikke deroppe. Ej, men den er i gang. Der er 96 tilbage. Ej, vi har en glider med. Helt seriøst. Han har en glider med. Ja. Jeg har lige... I så den lige. Han er derude. Han er der. Derude. Hvordan kan han blive så hurtigt? Jeg lander før han gør. Nå, så gør jeg nede lige om lidt, så jeg kan nå få et våben. Ja, jeg er dernede nu. Nej. Ej, helt seriøst, han lander her. Og han tager mit våben. Nej, du gør ikke. Har et våben. Ha! Jeg fik ham. Gør du? Ja, jeg gør så. Nice. Han har en krone på! Danse. Nej, det er det fedeste, seriøst. Læg dig ned, mand. Det er seriøst det fedeste at dræbe folk med kroner. Ja. Det er den der følelse, man får af bare at være bedre. Ja. Det var træls for dig. Siger vi efter at dø til bot.
Det behøver vi ikke at snakke om mere nu, det har vi glemt. Nu skal du ikke ødelægge det. Der var lidt der. Nej! Jeg har ingen våben til det der. Det er død. Okay, fair. Her, kom lige her til mig. Vent! Nå, okay. Nå, det måtte jeg ikke. Det havde jeg ikke tid til. Nej, okay. Det kunne jeg godt mærke på dig. Det havde du ikke. Jeg skal ud dø til nogle flere bots. Nej, du skal ikke. Kan lige præcis... Hallo, jeg har en mini her. Vil du have den? Det kan jeg ikke. Jo, det kan jeg godt. Det kan du da godt. Du har kun 30. Ja, jeg finder nogen hernede. Nu har de smidt den til dig. Så gider du ikke engang have den. Hvad er det for noget? Jo. Okay, der er 69 tilbage. Nå. Ja. Er der nogle stykker? Der... Ej, jeg kan ikke komme over. Men kan vide, at hans makker må der komme efter ham, ikke? Han kravlede ikke, eller noget? Nå, så er der ikke nogen makker. Jo, det er rigtigt. Undskyld, han kravlede. Det var sådan, der var. Gør han? Ja, han gjorde så. Han kravlede. Der var... Jo, det gjorde han. Han kravlede. Vi skal lige have den her. Og det siger boom, boom, og boom, boom, og lyst. Det føles som tårnen her i mit bryst. Det siger boom, boom. Den er altså også bare, den er bare nice, den sang der. Nå. Ja. Nu får den bare på hjernen. Det er lige præcis. Jeg har altså ikke fået fat i sådan en der. Det har jeg. Nå, det er godt. Så kom det her. Ja, jeg har fuld sjæl. Og der er jeg ikke. Nej, det er ikke. Kan jeg godt mærke. Okay, jeg blev ned i en kiste der. Jeg tror, der kiste. kan høre en kiste. Ja, men jeg tror, den er nede. Der er herinde. Der er der her. Ej, der er vinger. Vil du ikke have vinger? Nej, du må godt tage vinger. Nej, du må godt tage vinger. Jeg synes, du skal. Du må godt. Du får han smakker. Okay. Hvor er han? Tag vingerne. Nå. Jamen, har du ikke taget dem? Nej, du skynder nu at tage dem derop fra. Ja, tag dem. Du kan ikke finde. Hans makker stikker af. Okay, hvor fanden var de vingerne? Jeg har foran makkeren. Jamen, jeg kan ikke finde vingerne. Ah, nej, det er løgn. Jeg dør ikke til det her. Jeg skal charge. Nej, jeg kommer nu. Jennifer. Nej. Jeg kommer nu. Nej. Er han ved dig? Ja, han er low. Skynd dig. Han tager alt det der healing og alt muligt. Bare skynd dig. Skyd. Bare, han er virkelig low. Han har... Jeg har ramt ham 3 gange med en shotgun. Han har ingen liv. Nej, nu tager han liv. Han kommer der. Pas på bagved dig. Tag ham. Sådan. Jump. Nej. Jennifer, byg. Du skal bare lige sætte en væg, et eller andet. Jeg nødt til bare lige at stære hjemme. Ja. Okay. Hvordan kunne I dø til ham der, altså? Helt ærligt, hvor er det nederen. Der, tag ham. Han er der, jeg tager ham. Nej, pas på! Nej! Hvordan? Nej, hvor er det dårligt. Ej, hvordan? Jeg glemmer hele tiden den der shotgun der. Jeg gider ikke at have den. Fordi det der med den der... Eller så skal man have 2 forskellige shotguns. Fordi at... Hvordan? Ej, minus 5%. Jeg fik minus 5%. Jeg vil gerne lige understrege, de klip, der kommer her, efter, når I ser den her lige om lidt. Det er fordi, at jeg glemte at optage, så der er kun klip af selve killsene i det game, I kommer til at se nu her. Men så tog vi lidt ekstra rank game, for lige at få det hele til at passe ind. Så det gør vi da lige. Den vender om. Det er altså noget høfligt at tage fighten med, synes jeg. Kør ind i dem. Hun er så hvid. Ned. Nej, de har leget hende. Ned. Jeg har sådan 5 i liv. Er der 2? Sniper. Jeg har brug for din sniper nu. Jeg kan ikke se dem. 110 hvid.
Er den ene ned? Healer. Har dem begge to. Ja! Læk jer! Nej! Læk jer, mand! Okay, lad os prøve at se, hvad vi har at gøre godt med. Det har fodtrin. Men er det guards, eller hvad? Er det guards? Ja, der er guards der. Nå. Woohoo! Prøv at se, om du kan tage den ene med sniper nu. Ned! Han... Jeg sender der. Nej, han sløver. Han stikker af fra hans marker. Tag den. Jeg kan ikke styre min shotgun! Jeg skal se, hvor han bøj. Det er sådan. Nej. Nå, hvad siger den? Guld 92%. Jeg steg lige 63% her. Sådan, mand. Hallo, vi snakker ud i to. Nå, hvor skal vi hen? Det gik faktisk egentlig. Ja, hvor var det, vi landede den? Vi landede jo faktisk her. Ja, skal vi ikke gøre det? Jo. Jo, jeg synes ham der, han skyder mig i hovedet hele tiden. Eller er det bare mig? Så væk med dig. Jeg ses i gamet lige om lidt, du gør. Du er så død. Du er så død, jeg husker dig. Bare vent. Bare, du ligger ned, så skal jeg danse på dig. Det kan jeg godt mærke. Jeg har fået skinheden på. Hvad er det, den hedder? Hende der er Lara Croft i langbukser. Nå. Ja. Jeg ved ikke, hvad det er, men det er fint. Nej, men det gør jeg. Og jeg håber, jeg møder personen igen, for det kunne være lidt fedt at få lov til at danse. Ej, men altså, jeg kan slet ikke. Hvor er det dumt, men jeg ikke fik optaget. Jeg kan ikke komme over det. Jamen, så er der jo ikke sådan til at skynde. Jo, den er i gang. Jeg skulle lige være sikker. Jeg skulle lige være sikker. Det var bare lige... Jeg skulle lige tjekke op på, om det virkede. Sorry. Nå, det ser ikke ud til at være nogen med. Nej. Jeg har i hvert fald ikke nogen glider med. Ikke ligesom sidste gang. Der havde vi da nogle stykker i hvert fald. Ja, der var et par stykker. Ja. Nogen, der stak af, jeg ved ikke hvad. Landing er der hotspot. Plus 100. Ja, jeg fik den også faktisk. Er det et hotspot, det her? Åbenbart. Hvad er det, vi sidder og spiller? Er det Zero Build, eller hvad? Nej. Hvorfor har jeg sådan en Miracle et eller andet? Min, den ser virkelig underlig ud. Har du også det? Dit shield, hvad har du der? Ikke noget. Det har jeg. Hvorfor? What? Ej, hvad er det for noget? Nu har vi en bounty, som er i lavish. Hun skal bare dø. Det kan jeg godt mærke. Jeg har behov for at tage til lavish og dræbe nu. Ja. Det kunne være lidt fedt, hvis det nu havde været Lara Croft skinnet, der rent faktisk var der, men det var det ikke. Det er julemandsskinnet. Eller julemandsskin? Juletræet. Nå, juletræet. Ja, der er ikke noget julemand. Noget som helst. Sådan der. Så lige dem med. En sniper. Fik du en sniper? En sniperbeast? En lille sniper. En sniperbeast. En lille sniperbeast. En lille sniperbeast. En lille sniperbeast. Jeg tror seriøst, vi er trætte. Undskyld på extremen, skulle jeg lige sige. På videoen i forvejen. Det er der ikke noget, den Sniperbeast er, så det er en kammerat, vi har, der hedder Sniperbeast.
En lille snipper. Snipper. Nu ved vi i hvert fald, om han har set videoen. Hvis du spørger mig, har du set videoen fra i går? Ja. Nej, det tror jeg ikke, du har. Så havde du kommenteret på det. Ja. Kom over så. Vi skal over og dræbe noget. Ja. Kan vi ikke så et lille hus herovre, faktisk? Jo, det lille hus. Jo. Hvorfor kan jeg ikke komme op herfra? Hvorfor er det hver gang jeg kommer herned, så ved jeg aldrig, hvor jeg skal hen for at komme op igen? Jeg hakker mig ned og ved ikke, hvordan jeg kommer op. Jeg kunne bygge. Det kunne man jo selvfølgelig. Ej, det var ikke godt, jeg kom med den der. Hvor er vi på vej hen? En lille snipper. En lille snipperbist. En snipperbist. Der er en eller anden, man kan lege her. Nå? Den tager jeg da lige med. Det kan jeg da godt lige med. Der er faktisk en sniper her til dig. Jeg har en grøn sniper. Hvad farve er den? Lilla. Kan du tage den med? Ja. Har du plads til det? Ja, der er jeg. Jeg har lige købt den til dig. Den kostede 300 kroner. Nej. Jeg så bare lige, han havde den, så tænkte jeg, nå, så. Tak også. Det var da så lidt. Og han scanner også. Okay, nice. Nice. Og så er der sniperskud der. Tak. Tak. Den var fin. Ja. Jeg ved med, at den har et lorteskåb. Ej, det er fint. Det er et god skåb. Ej, når man køber dem der, så burde de faktisk være sådan gode. Jo, det er fordi, jeg gider hele det der kæmpe store skåb på med. Vores bounty er helt herovre. Ej. Vi får minus, hvis vi ikke henter den. Gør vi? Ja. Ej, så er der stige afsted. Ja, okay, du hoppede min mand på, jo. Hop af. Sådan der. Ikke kom på. Nej. Prøv igen, hurtigt. Jeg rykker mig snart. Jamen, jeg kan ikke komme på, han står i vejen. Okay. Jeg gør, du kommer på. Ja, men du er nødt til at gøre en lille smule frem. Sådan der. Kør nu. Okay, hvorfor kan jeg ikke køre nu? Gud. Nej, hvor er det vildt, mand. Nå, det er fordi, jeg trykker på R2, ligesom jeg gør på de biler. Ej, bouncyen døde. Nej. Der var en anden, der dræbte bouncyen. Nå, det var fint. Så slap vi for det. Hey, skal vi ikke lade for, så vi kan lege hende den anden? Ja, så kan jeg købe den. Ja. Ja, men mindre de selvfølgelig har lejet hende, det har de jo nok. Tror du ikke det? Kan du ikke lave tricks på den der? Ja, sådan. Jeg kan ikke finde ud af at lave tricks. Nå. Ja. Nej, det kunne du ikke. Det kan jeg godt se. det kunne du ikke, nej. Det var du ikke ret god til. Nej. Hun er ikke klar. Okay. Nice, jeg tager hende. Ja, det kan du da. Kom her. Jeg sætter lige min marker her. Er du en lille snipperbist? Lille snipper. Nej, den jeg har lavet, det er en snipperbist. Den kan snippe. Den har en snipper. Okay. Det har min ikke. Nej, den har den der DMR, eller hvad den hedder. Min, den har en snipper. Ja, så er vi to bots. Se, den har en snipper. Et lille snipper. Ej, du har 2 biler om, så skal vi lige have hver vores bil. Jamen, vi skal lige have hver vores bil, så. Jamen, det har jeg gjort. Men der blev rebootet. Har du fuld shield? Hey, awesome her. Hvad? Du skal lige have fuld liv. Jamen, ja, jeg prøver på at komme ud af bilen. Nå, jeg rendte faktisk rundt med et big shield. Nå, så har du 2. Jeg har sådan en kande, eller hvad det hedder. En flaske. En flaskepost for P. Borle, vent. Ja. Stop. Jeg så lige noget, jeg gerne vil have. Den der. Hvor skal vi have dig? Der er et airdrop herovre. Hvor? Men skal vi ikke tage den der med... Skal vi ikke tage dem der... Hvad hedder det? De der guards-ting? Jo, det gør vi. Jeg kan forestille mig, airdroppet er måske til at lokke med folk. Nej, der har været nogen her. Der har været nogen. Ja, men lad os... Så det... Se der, se, det er det, jeg sagde. Se, der er lige kommet en cirkel på nu. Ved airdroppet. De lader airdroppet ligge, og så skyder de os, når vi kommer derhen. Skal vi ved?
Vi kan godt prøve, men vil du give det et forsøg? Men så skal vi nok gå derhen. Jamen, det gør vi bare. Vi går bare derhen. Der er nogen, der skyder på dem derovre. Der er en, der flyver der i en lille... nogle små vinger. I en lille... Ramt! Ramt 116. Hvorfra? Der kører en her. Hvor er du henne? Jeg er slet ikke derovre endnu. Nå, ej, så venter de lidt. Nej, du er jo begyndt nu jo. Nu skal du bare komme nu. Jeg er på vej. Det var fordi, jeg så lige, der var den nye shotgun til salg. Nå. Det stikker af. Gør de det? Nå. Nu vil de alligevel ikke lade. Nej, den står her, Nice, der døde vores bounty. Kom så, Jennifer. Ej, så bygger de. You can do it. Nå, men jeg gider ikke det bygge. Jo, du vil så. Der står en af de her. Jo. Nej, jeg kan ikke bygge. Hvad er det her for noget? Nej. Jeg kunne ikke bygge. Jeg ved ikke hvorfor, men min controller, den driller mig lige nu. Jeg tror, den er træt. Okay, jeg kom 1% op. Okay, det er vel ikke engang nok på det. Jeg kom til at pause den, før jeg kom. Okay, jeg kom også 1% op. Okay. Nå, er det sidste game, så er der? Ja, det var sidste game. Det skal det være.